Nu skal vi møde Susie Idring fra Aarhus Universitet. Hun vil give sit bud på, hvor truede hajerne er i dag, og hvor truende de i virkeligheden er. Susie Idring har blandt andet studeret hajer omkring Bahamas med speciale i deres adfærd. Allerede som barn var hun bidt af hajer. Men hvordan kan hun føle sig tiltrukket af et af de allermest frygtede og demoniserede af havets uhyre? Det er svært at sige, for det er en følelse, ikke? Hvad er det, der sker, når man bliver forelsket? Det er også svært at sige, men... Jamen, er du forelsket i hajer? Jeg er nok så fascineret, at jeg får de samme endorfiner, når jeg ser på en haj, som hvis jeg ser på min mand. Der sker et eller andet. Og der sker også et og andet i filmen Sharkwater, hvor man som seer lades tilbage med det indtryk, at hajfindemafian er tæt på at tømme verdenshavene for hajer. Er det sandt? Eller propaganda i den gode miljøsags tjeneste? Altså alt, hvad Rob kommer ind på, det er sandt. Det sker den dag, det sker, vi to står og snakker sammen. Altså det er et meget seriøst emne, det her. Og det er frustrerende, at det sker, og vi ikke får oplyst folk nok om det, så vi ligesom kan komme det til livs, fordi det er jo myter og penge, der får maskineriet til at rulle, desværre. Film Sharkwater er både et opgør med hajfindeindustriens brutalitet, men også et opgør med den mytedannelse, at hajer er dødsens farlige dræbermaskiner, som vi så det i filmen Dødenskab. I Sharkwater er hajerne som søde hundevalpe. Pudsigt nok er en af filmens deltagere, nemlig Eric Ritter, efterfølgende blevet bidt godt og grundigt af tyrehajer. Men alt i alt, hvor farlige er hajerne i virkeligheden? Hajer er farlige, og hajer er ikke farlige. Altså alle dyr er farlige på et vist plan. Hvis du trænger et dyr op i en krog, vores danske ræv, hvis du trænger den op i en krog, så går den til angreb. Mennesker går til angreb, hvis du trænger op i en krog. Jeg bliver også farlig, hvis du trænger mig op i en krog. Så jeg vil sige, altså, dyr skal behandles med respekt, og de skal respekteres i det miljø, man besøger dem i. Og trænger du ind på deres territorium, og du virker som en trussel for dem, jo, så kan du måske risikere, at de går til angreb. Men ofte de hajangreb, vi ser, er jo ikke dødelige. Det er meget få folk, der egentlig dør af et hajangreb. Der er flere, der dør af elefanter, nævner Rob jo også i filmen. Og lynnedslag slår også flere mennesker ihjel årligt. Og det er fordi, at hajer har ikke nogen intention om at slå os ihjel. Det er jo bare desværre sådan, at hvis de undersøger os, så er det ikke altid, at vi helt kan klare det her lille nap, vi får. Men hajen slår os ikke ihjel. Hvis den ville, så kunne den sagtens. Og da Erik Ritter, som vi ser i udtalelser i filmen, han bliver bidt i lægen, det ser vi så ikke i filmen, af en tyrehaj. Jamen, altså, de mader jo hajerne på meget lavt vand, og hajen har simpelthen taget fejl af en klump mading og hans læg, som jo er lækker og lys, men den giver jo slip igen. Altså, det er jo oftest det, man ser, at hajerne slipper igen. Ah, den tog så lægen med? Den tog en læg med her, jo. Ja. Men Sharkwater er tilbage fra 2006. Hvad er der sket i mellemtiden? Har landene fundet sammen om at beskytte hajerne, som man gjorde for eksempel med valerne, eller sejler det hele stadigvæk? Ja, der er desværre nok sket det, at endnu flere hajer er døde, fordi det er så svært et område at trænge ind på. Flere hajer er døde, der er ikke nogen flere, der er blevet fredet. Vi er ikke kommet et skridt nærmere at få oplyst ordentligt om de her fantastiske dyr. Så det går af helvede til? Ja, mildest talt, ja. Og vi risikerer, at vi faktisk er arterne inden længe, fordi der simpelthen skal sættes ind nu, hvis vi skal bevare dem. Countrymusik er til gengæld ikke ved at uddø. Tværtimod, country lever i bedste velgående, og i næste uge er der hatte, boots, bowler ties og store musikstjerner fra Nashville i DR2 tema om country. Og om små 5 minutter er der Deadline.